Så er vi her igen til endnu en omgang. Velkommen til Danmark. Men denne gang er det lidt anderledes, fordi vi har en gæst i studiet. Det er noget helt nyt, Milo. Det er noget helt nyt. Vi skal afprøve, hvordan det fungerer og sådan noget. Det bliver sjovt at prøve. Vores gæst i dag er Mads Palsvig. Kender du ham? Jeg kender ham rigtig godt. I hvert fald det, han siger. Ja. Og det er jo faktisk grunden til, at vi har ham på. Det er fordi, det var meningen, at vi skulle lave en udsendelse om de gule veste. Og alt det, der foregår i Frankrig. Og mens jeg lavede noget research på det, så faldt jeg over Mads Palsvig og tænker, wow, that dude's got something to say. Yes. Og så tænkte jeg, lad os invitere ham i studiet. Og ved du hvad, Milo, der er også en anden ting. That dude has something to say. Og ved du hvad, der er ikke nogen, der vil give ham et sted at sige det. Og han har masser at sige, og jeg vil høre, hvad han har at sige. Og jeg vil også gerne høre, hvad han har at sige. Velkommen til Danmark. Danmark. Velkommen til Danmark. Velkommen til Danmark. Som sagt, så har vi en gæst i studiet i dag, og det er selveste Mads Palsvig, investmentbanker igennem 30 år, som er gået hen og blevet whistleblower on the whole bank industry. Hej Mads. Hej Milo. Velkommen til Danmark. Mange tak. Hej Mads. Vi skal jo snakke lidt med Mads i dag, ja. Det skal vi nemlig. Du er politiker. Du er forhenværende investmentbanker. Det er det, jeg vil kalde myten. Men hvad vil en politiker med penge? Og hvad vil en pengemand med politik? Det er ligesom det, jeg er her for ligesom at høre, hvad du siger til. Udover det, du faktisk skriver og taler om ude på det store internet. Ja. Og Milo, du synes, Mads er super cool. Jeg synes, Mads er super cool. Altså, 98%. 98, det er meget, Milo. Der er nogle kritiske ting, jeg også lige skal stille spørgsmålstegn ved. Altså, jeg synes, du har et... Du har startet det her UFK. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Det vil jeg også gerne fortælle om, ja. Skal vi ikke starte med det så? Bare så vi ved, hvor vi er. Ja. Må jeg det sidste spørgsmål? Lige bare med at tjekke. Hvor cool er du i forhold til dig selv? Han siger, du er 98%. Cool. Hvor cool er du? Er du 98 plus? Altså, jeg ved ikke, hvis det er partiprogram, du tænker på, så er det, 100%. 100%. Ja. 100% Julius synes, det er 100% i år. I leave it to you, Milo. Jeg synes, vi skal starte med at høre lidt om JFK. Jorden. Frihed. Kunskab. 21. Okay. Men det var ligesom, det var penge, det var investmentbanker, og det var politik. Jeg ligesom hørte det her fra jer, ikke også? Og altså, man kan jo sige, at penge, hvis vi skal starte med det, det er jo ekstremt vigtigt, fordi det er en måde, som staten kan finansiere sig selv på. Og det er faktisk en hemmelighed, som den største del af befolkningen faktisk ikke er helt klar over. Men hvis man går tilbage i historien, så ved de fleste jo godt, at i gamle dage, når kongen han udstedte mønter i sin tid, ikke? Så kunne han godt finde på at snyde lidt, lægge lidt mindre sølv i. Hvis han lavede en 10-kroners sølvmønt, ikke, hvis det fandtes dengang, så burde han kun 1 krone i. Så ved alle ved godt, at der tjente han jo 9 kroner, ikke? Og hvis man har en folkeejet nationalbank, der producerer en 1000 kroner seddel, så ved alle også godt, at det koster altså ikke 1000 kroner at lave et stykke papir med en lille smule stryktør på. Så vi ved godt, at der er penge i at lave penge. Og den gevinst har vi nu lagt over i bankerne. Og jeg havde jo været investmentbanker i mange, mange år, før jeg fandt ud af, hvordan det hele hang sammen. Og det var et kæmpe chok for mig, ikke? Med alle de ud, altså når man har uddannet sig til både KU og HD og alt muligt, og så arbejde med det praksis, og så finde ud af det der. Det var altså en kæmpe chok. Hvordan fandt du ud af det? Jamen det fandt jeg ud af, at jeg kom hjem til Danmark i 2011, da jeg sluttede hos Morgan Stanley i London, og kom ind i sådan en lille gruppe af sådan nogle intellektuelle danskere, hvor vi delte en masse videoer og bøger, og mødtes og snakkede om alle mulige ting, prøvede at uddanne os selv. Og der kom vi så ind på penge, der måtte jeg jo så erkende, at jeg vidste jo faktisk ikke, hvordan penge reelt blev kreeret. At de blev kreeret som gæld i bankerne, når vi optager lån, det vidste jeg faktisk ikke. Jeg troede ligesom mange andre, at det var Nationalbank, der havde snor i det. Jeg tænker jo, som investmentbanker, så har du vidst en eller anden form for, at det her... Altså, mener du virkelig, at der findes bankmænd, der ikke forstår pengesystemet? Vi møder dem hver dag på gaden. Vi går ud på gaden nu og med gule vest og demonstrerer for vores parti, ikke? Og dem, der er helt væk, det er akademikere og bankfolk. De fatter det ikke? Oh, nej, de er helt andet. Og det er jo 17 års uddannelsesudskade, vi taler om. Må jeg gerne se en ting? Lyt hurtigt til dig, Mads. Ja. Fordi jeg havde fornøjelsen af at være i Oslo sidste uge, hvor Danske Bank, som er vores store bank her i Danmark, de har et push, et launch i Norge, Sverige og Finland. Ja. Og de har haft lidt dårlig presse, kan man sige, med Estonia lidt af hvert, og det ser ikke godt ud. Nej. Og når det ikke ser godt ud, og man skal have en ny chef på posten, så skal man faktisk rulle ud med en strategi. Mm. De har ikke.
Så de hyrede nogle kunstnere til at hjælpe dem med at lave et workshop. Når man nu har nogen, som er så vigtig i hvert fald i Danmark, og det er vigtigt i et valgår, som Danske Bank. Og det er en bank er ikke kun lokal. Du ved, der er alt mulige slags bankpakker, som almindelige mennesker, som bare har almindelig gæld og bare skal købe hus og så videre, ikke er inde på. Og når man er på det level, du har været på med investment banking, hvad er det så, man investerer? Fordi man kan jo ikke styre, hvad pengene kan gøre. Man kan sætte til penge i et eller andet pensionskasse, men hvordan kan jeg sørge for, at for eksempel Danske Bank ikke køber våben eller handler kvinder for mine 10 kroner, eller mit SU-lån, eller hvad det nu måtte være. Mm-hmm. Der må være et ansvar. Og de ved ikke, hvad de skal gøre. Nu kommer du med et parti og bevægelse, du har tænkt dig om siden 11, må jeg ligesom få en led. Mm-hmm. Så hvad kan du komme med? Hvad skal vi almindelige mennesker gøre? Du har en hemmelighed, du fortæller os hemmeligheden, men vi kan jo ikke spille med der. Nej, altså det var mange spørgsmål, vil jeg sige. Den første med Danske Bank, du kan ikke som personlig... Danske Bank, det var mest som et meget konkret og aktuelt eksempel, som faktisk rører mange mennesker. De kan ikke skride for banken. Du kan ikke forhindre dem i at gøre det, som de gør. Altså, det kan du ikke. Nej. Og der synes jeg, man skal huske på, at banken, der er jo ikke noget galt med banken som sådan. Banken er jo ligesom en haj. Den har en kæmpe stor, den spiser bare alt, den har en lille bit hjerne på størrelse med en ært. Du kan jo ikke, det er jo ikke banken, der er skyld i noget. Banken er bare et værktøj, som nogle magthavere bruger på, at styre økonomien i hele verden i princippet, og bestemme, hvem der skal være rig og hvem der skal være fattig. Men der kunne man jo lave om ved, at man sørgede for, at det ikke var bankerne, der stod for pengeskabelsen. Altså hvis bankerne gjorde det, de påstår, de gør, nemlig formidler låntagerne med opspar, så er der jo intet galt med banker. De kan være statsejet, de kan være privatejet, fuldstændig ligegyldigt. Det er faktisk, man frister til næsten at sige, det er et nobelt erhverv. Lige så nobelt som at være håndværker. For det er vigtigt at få formidlet kapital. Det synes jeg er okay at sige, ikke? Men det er ikke okay, at det er bankerne, der bestemmer, hvem der kan få lov at blive rig. Altså hvis du og jeg går ned og siger, hey, hvad må vi lave en eller anden international coffee shop, og vi skal have 100 Starbucks eller Joe and the Juices rundt omkring Danmark, så siger det ned i Danske Bank, nej tak, lige vi kan rende og hoppe. Så der kommer der en anden ind, ikke, som er bedste ven med en eller anden, ikke? Og han får så finansiering til det, så det bankerne har jo en kæmpe magt med hvem på mikroniveau, der bliver rige, men de har også magten på makroniveau, altså på hele landet, om hvornår, hvad for et land, der bliver rig, hvad for et, der bliver fattig. I gamle dage, der var der forskel på bankerne. Jeg mener, du kender der, i 80'erne var der Sidegade vekseleret, ikke? Altså Abelgaard-typerne, der var en masse high rollers. Så har du den lokale Skjernbank, du kender dem, og de kender dine bedsteforældre. Så har du nogle af de der større, hurtigere banker, som Danske Bank, som er vokset fra Hellerup Bank. Der er så mange steder, hvor man kan låne penge, men når en bank, du siger det selv, ikke? Altså, de siger rend og hop, fordi de kan se, at du ikke er rentabel i et eller andet algoritme. Men hvis du skal låne en kvart million, så siger banken til dig, at du skal tage et Ikano-lån. Ja. Eller leasing, fordi alle faktisk, hvis du kan udstede et eller andet prepaid kreditkort, så er du faktisk teknisk set en bank for en, der har en, der er i RKI for eksempel. Mm. Fordi der er forskellige banker, det må man også sige. Ikke? Ja, det er lidt nørdet herovre. Det er super nørdet, men det er virkelig nørdet. Fordi investment bank, han har flyttet store penge, han flytter lapper. I forstår det ikke. Han flytter store lapper. Han har flyttet lapper. Nu vil jeg gerne flytte jeres hjerter. Og jeres hjerter er låst ind på penge, fordi penge det er det, der sørger for, at man kan gøre alt det, vi skal gøre. Det er det, der giver os trygge i Danmark. Så hvis folk ikke vil frigøre sig selv fra økonomisk tankegang, det gør jeg i ny og næ. Men du siger, tror jeg, at man faktisk skal gøre det inden for det struktur, vi har allerede. Er det 50-50? Altså, det jeg vil anbefale, det vi foreslår i vores parti, det er, at man gør det, som Frosti Sigurjonsson prøvede at få gennemført på Island, og ikke lykkedes med. Ja. Og der kan man læse en rapport på 100 sider, der hedder Monetary Reform, hvor han forklarer det. Og det er altså dybest set, at det skal være en statsejet nationalbank eller finansministeriet, som udsteder landets penge. Ja. Og hvis man gør det, så er det ligesom tilbage til det eksempel, jeg startede med, at kongen, der slår en mønt, eller en nationalbank, der laver en 1000-kroneseddel, som vi fysisk kan røre ved. Ikke? Og der skal vi bare huske på, at de virtuelle penge, de bliver også produceret. Ja. Og hvis pengemængden er uforandret, så bliver der selvfølgelig ikke netto produceret nogen nyt. Men I kan jo se, der er jo inflation i huspriserne, ikke også? Og det er jo forklaringen på det. Det er, at danske pengeinstitutter, de øger pengemængden i Danmark med gennemsnitligt 80 milliarder om året. Så det vil sige, at vi kan konstatere, at pengemængden vokser. Og så er det, at vi skal gå ind og undersøge, hvis vi ønsker at have
et land fuld af middelklasse og ikke ønsker at have alt for stor forskel på rig og fattig for den sags skyld, så er det meget vigtigt at finde ud af, hvem er det, der får gavn af de der 80 milliarder. Mm. Og der kan man altså undersøge og finde ud af, at det næsten er udelukkende super rige milliardærer, som allerede har kæmpe store ejendomsporteføljer, som opkøber kæmpe ejendomsporteføljer i København og Aarhus. Og det er forklaringen på, at priserne stiger der. Og der foreslår vi simpelthen bare, i vores mærkesag nummer 1, stop det der. Lad bankerne gøre det, de siger, de gør. Lad dem formidle låntagerne med opspar. Det er det, de er gode til. Det er det, deres ansatte er trænet til. Det var jeg blandt andet også trænet i, ikke? Og så lad Finansministeriet udstede 80 milliarder. Og så skal det skal være som borgerdividende, så får alle 2.500 kroner skattefrit om måneden. Bum. Og det er ikke noget, du kan leve borgerdividende. Af. Borgerdividende? Og det skal ikke være borgerløb. Er det penge i hånden? Det er penge i penge. Åh, ligesom, man skal det, ikke betale skat. Altså, uden at forlære mas, så er det der svarer til... Vi skal lige klikke det ned og break it. Det er det, der svarer til en borgerløn. Ja. Det er det, som folk i dag tænker som en borgerløn, som du kalder for borger. Det er meget vigtigt, at vi skal kalde det dividende. For guds skyld kalde det dividende. For der er også en retorik til det her. Det er meget stort. Det er meget, meget stort. Forklar det. Det er super svært, hvis ens far har været arbejderklasse, og du ved, aktionærerne, kapitalisterne har været fjenden, så lige pludselig skulle modtage dividende. Det er der meget stor modstand på et eller andet sted. Det kan jeg godt forstå, men det er bare vigtigt at kalde det dividende, fordi det, når du siger dividende, så er det dig, der er aktionær. Så er det dig, der ejer staten. Så er staten under dig. Og så er det ikke en løn, der bliver udbetalt. Nej, okay. så ligger du der. Og hvis du må, nu hvis, forstår jeg det. Vi ved, at hvis vi får en løn, så er der jo altid nogle modkrav. Ja, ja, du vil gerne få det. Du gerne en borgerløn, men så skal du flytte til den her forskning. Med begrænset ansvar, næsten. Ja. Næsten. Men ja, det er jo, hvis vi lige spoler lidt tiden tilbage, fordi det er jo vi er allerede nået meget længere frem, end vi burde have været på til at starte med. Altså, okay. Ja. Hvis vi lige spoler lidt tiden tilbage. Du blev opsagt i 2011. Fra Morgan Stanley, ja. Fra Morgan Stanley. Hvis du ikke var blevet fyret, havde du så endt som whistleblower? Altså, jeg tror det nok ikke. For jeg havde ikke haft nok tid til at få nok viden til. Jeg kan godt være, at man kunne have en snært af, at der er noget galt. Men for at du kan formidle til andre, der skal du helt ned og nørde. Helt ned i detaljerne. Mm. Fordi det, vi taler om nu, det er måske lige det er jo sådan en lille toppen af et isbjerg. Der ligger jo mange, mange, mange timers research bag, og YouTube-videoer og bøger, man har læst. Ikke? Og det har man jo ikke tid til, hvis man arbejder 55 timer om ugen i en bank. Ikke? Klar. Men jeg havde tjent hele mit årsbudget på 4 måneder. På 4 måneder? Det er mange lapper. Oh, det er mange lapper, altså, mand. Det er de lange. Det hedder ikke lapper mere. Det er de lange. Det er de lange. Og så få stukket en fyreseddel, efter du har gjort det. Det må da være et chok. Det var et kæmpe chok. Jeg spurgte jo, hvorfor de hele tiden udplyndrer den tredje verden. Hver gang de går ind, det er spurgt det mig. Hvad laver I, mand? Det kan gøres meget bedre. Og der var ligesom, det var ligesom det. Og det var ikke populært. Det skulle man ikke snakke om, fandt jeg så ud af. Og det tror du er baggrunden til, at du blev opsagt? Jeg ved det ikke. Man kan ikke vide det. Jeg siger jo, mit ordsprog er jo hellere konspirationsteoretiker end kollaboratør. Ikke? Så, må lige skyde et hurtigt spørgsmål. Da jeg fortalte folk, at vi havde dig i studiet i dag, så havde faktisk alle mine rigtig gode venner, de havde faktisk en mening om det. Det vil så sige, at der er folk, der har tjekket op på det. Og det der ramte mig, det var jo, at alle mine venner, også Milo, er super positiv og anlagt. Jeg er ikke negativ, men jeg er meget neutral. Og kritisk. Og kritisk, fordi det er meget vigtigt at være kritisk. Og jeg tester lige min egen fordom om bankfolk og folk, som egentlig har et politisk projekt, som bliver båret af ungdom. Det er lige præcis det, ikke? Altså, man giver ungdom et håb måske, eller folk, som er unge selv. Folk har brug for en forandring. Det er derfor, i de forenede stater af Amerika, der har vi den 45. præsident, Mr. Donald Trump. Det synes jeg. Om det er godt eller dårligt, det finder vi så først ud om 50 år. Men du er nu den mand, der repræsenterer. Du ser fint ud. Du lugter ikke af svovl. Jeg vil godt drikke, hvis jeg drikker, så vil jeg godt drikke en bare med dig. Men så er det så bare også, jamen, det er dig som person, men du er også ligesom toppen af en pyramide, som faktisk, tror jeg, i Danmark vil få en following, og du trækker også på noget JFK, som er en ungdomlig op mod det gamle, prøve at rykke ved ting. Kan man rykke ved ting? Man kan i hvert fald prøve, og jeg vil have lov til at sige, at det er op ad bakke, ikke? Det vil jeg sige, fordi altså, man bliver du ved, tror du?
Altså, holder du i 4 år? Ja, altså hvis jeg kommer ind, så holder jeg helt sikkert i 4 år, ikke? Altså, holder de andre? De holder i for lang tid. Ja, så holder i hvert fald ikke. Det er ikke så langt, kan vi blive enige. Ja, så langt kan vi godt. Dem, vi har lige nu, de holder ikke, så vi er nødt til at have nogle alternativer, ikke? Ja, ja. Og det er jo meget, det er jo, nu kom du jo selv ind på det med Trump. Det er også det, jeg har hørt allermest. Ja, han er cool, men han er Trump-tilhænger. Mm. Det der bare ordet Trump-tilhænger er jo allerede sådan sat op. Lad os lige definere det jo. Lad os lige definere det, og lad os lige få en forklaring på Donald Trump og hvad du tænker der. Lad os starte, lad os få det. Er det sønnen eller ham med håret? Altså Trump der er præsident, nummer 45, ikke? Nummer 45. Han var jeg jo meget, meget skeptisk til at begynde med, fordi han jo laver alle de her mærkelige tegn, og han har hele hans lejlighed er jo en stor Illuminati, alle mulige symboler, der er derinde, ikke? Så man tænker, what, han må virkelig være en bad boy. Så jeg startede jo herover var meget, men når man så begynder at høre, hvad han siger, og ser, hvad han gør, så er jeg nødt til at sige, jeg er nødt til at give ham the benefit of the doubt. Altså, det synes jeg, når han kommer ud med, frem for alt, først og fremmest, sin tale lige inden valget på 5 minutter, hvor han fortæller, eller 9 minutter, hvor langt den er, hvor han fortæller om, hvordan det her, det er altså en krig imod Deep State, og det er altså en krig imod de multinationale selskaber, og det er en, at vi skal tage magten tilbage til folket igen. Check. Prøv at lytte den tale, han sagde. Ja, den kom ud i oktober 2016. Altså, jeg synes 100%, det er en af de største taler, der er lavet de sidste 100 år. Så den vil jeg anbefale, og så vil jeg også sige, at han kommer jo ud, men vi hører jo kun negativ propaganda fra Fake News Danmarks Radio om ham. Det skal man også huske, at han tager med, ikke? Og så skal man så fremfald, så skal man tage nogle af de executive orders, han har. Han kom ud i den 21. december 2017 med en executive order, hvor han beordrer alle myndighederne i USA til at bekæmpe human trafficking. Og det er altså pædofili, det er handel med kvinder og børn og den slags ting. Og han siger, han beordrer alle at fastfryse deres assets, altså deres værdier, globalt. Så det vil sige, hvis bare der er en globalist, som er mistænkt for at lave human trafficking, så indfryser de alle deres værdier. Og den forlængede han igen yderligere 1 år her i december i år. Og både januar sidste år og januar i år er måneder, hvor han har dedikeret det til human trafficking. Ikke? Og han har altså anholdt noget med 10-20 gange flere pædofile, end Obama gjorde. Så jeg synes, der er nogle ting, han gør. Ikke? Han har ikke startet nogen krige. Han har tværtimod trukket tilbage. Ikke? Men du fremhæver alligevel de positive ting. Jeg ved jo godt, at hvis jeg skulle være populist, så ved jeg jo godt, at jeg ikke skulle promovere Trump. Jeg ved jo godt, at det ikke er super smart, når man skal ud og have 20.000 vælgererklæringer. Men jeg vil hellere være autentisk, jeg vil hellere være ærlig, og så må dem, der respekterer mig og JFK for det, støtter op omkring os. Det er jo ikke skandaler, jeg er stor fortaler af ærlighed. Det så jeg, allerede der, og oprigtighed, hvis man ikke kan være ærlig. Og det har du været hele vejen igennem, det er jo super fedt. Ja. Men når vi nu snakker om Trump, hvis vi nu tager et scenarie, hvor du bliver valgt ind, på dit partiprogram, der kan man læse din udlændingspolitik. Mm. Trump og udlændingspolitik, hvad tænker du der? Og man, han siger jo bare det samme, som demokraterne sagde før ham. Vi skal ikke have illegal immigration, vi skal have legal immigration. Og de demokraterne før ham sagde, lad os bygge en mur, og nu siger han så, nu har I snakket om det så mange år, nu gør vi det altså. Nu var mit spørgsmål ikke så meget om USA, men udlændingepolitik i Danmark. Okay. Men Danmark vil være USA, det er min altså, forstand. Der synes jeg bare, det vil jeg gerne svare på, fordi der synes jeg, at der er noget, altså ligesom du nævnte før, den røde og blå blok, så er jeg helt enig i, rød og blå, det er bare en narresut for at få delt befolkningen op mod hinanden, ikke? Og de kan køre alle deres åndssvage ting, at det ene 4 år, så kommer de blå til, så sætter de marginalskatten 2% ned, og så 4 år senere kommer de røde til, så sætter de 2 marginalskatter op 2, og der sker ingenting, der bliver ikke noget, der bliver lavet om, vel? Og det, men med udlændingepolitikken, så er du enten yber racist, eller også så skal du altså sige ja til 2 millioner, der kommer ind i landet, som er uuddannet og ikke taler sproget. Og du kan ikke finde noget midt imellem. Og hvis du gerne vil gifte dig med en fra udlandet, som du er forelsket i, umuligt. De kan ikke komme ind. Og det vi har. Det er umuligt, det tager bare meget lang tid. Og mange penge. du skal have lapper. Ellers kommer du ikke ind. Det som jeg siger, når jeg står på gaden, og jeg siger det helt ærligt til folk, så har jeg det ene øjeblik, har jeg en irakisk flygtning og en tyrkisk herre på 60, og det næste øjeblik har jeg en DF'er, der skriver under og siger, Mads, dig vil jeg stemme på. Hvordan kan det lade sig gøre, at det er muligt at lave en
en udlændingepolitik, som kan bringe hele befolkningen sammen. Både fra, helt ud fra DF, helt over til indvandrere, flygtninge. Fortæl os, hvordan. Ja, det jeg siger til dem, jeg siger bare til dem, flygtningepolitikken, det er, at vi skal stoppe krigene. De har taget fejl hver eneste gang. De har jo også været ulovlige alle sammen. Og 90% af dem, der dør, det er uskyldige almindelige mennesker. Og de tæppebomber, lige siden, du ved, de tæppebombede Dresden, så den eneste strategi, de har, det er at flyve ind og bombe alt. Og det er vandforsyning, det er elforsyning, det er broer, det er skoler, det er hospitaler, og de jævner det hele med jorden. Så er der også noget at bygge op bagefter. Så kan de tjene penge på at låne penge ud, ikke? Og det er det, de gør. De tjener penge på at plyndre og bombe. Og så vi skal stoppe krigene. Vi skal også sige undskyld. Vi skal anerkende, at vi tog fejl. Vi skal sige undskyld, så vi kan få noget respekt tilbage for de mennesker, vi har slået ihjel og myrdet. Ikke? Og så skal vi betale vores andel af krigsskadeerstatning. Ikke det hele, vi er jo et lille land. Vi skal jo selvfølgelig betale for det, Amerika og England har bombet. Men vi skal betale vores færre del af det, vi har bombet. Og så den fjerde, jeg så siger, det er, vi skal ikke sige ja til Marrakesh-aftalen. FN skal ikke have lov at bestemme, om der skal komme 300 millioner indvandrere ind fra det ene eller andet sted ind i Europa. Fordi hvis der sker det, så bryder velfærdsstaten sammen. Og så kommer der muligvis ovenkøbet borgerkrig mellem dem med hvid hud og dem med brun hud. Og jeg er ikke interesseret i. Og det er hverken DF er interesseret i, og heller ikke den irakiske flygtning og den tyrkiske gentleman. Så der vil jeg bare lige sige, det er faktisk muligt at være autentisk og sige det, som det er. Når det så er sagt, betyder det så, at jeg synes, at den tredje verden skal være fattig? Nej, absolut ikke. Vi går netop ud og forklarer, hvordan alle i landene i den tredje verden kunne være lige så rige, som Gaddafi lykkedes at få gjort Libyen til. Nej? Og det er jo blandt andet ved, at de laver deres egen centralbank. Blandt andet, ja. Og apropos Gaddafi, der vil jeg lige sige, og nu har vi haft... skal lave en hel ting om Gaddafi, fordi der rører du faktisk på alle de ting, vi snakker om, penge og politik. Og der er nogen onde tunger, som påstår, at... Nu må jeg lige give dig en gangster-terminologi. Hvis der er en kæmpestor gangster, og alle skylder ham penge, og man ikke kan betale tilbage, så må du nakke gangsteren. Så må du nakke gangsteren, fordi så starter man faktisk forfra. Og det er det, der spørger Berlusconi eller franskmændene, hvor meget de skylder. Det er mafia-metoden, Mr. Muammar Gaddafi. Og han endte sin dag i et hul. Altså, der var jo rigtig mange ting ved den sag. Der er rigtig mange ting, du lige lukker, men det er godt lige, det er en god provokation. Ja, lige præcis. Og det er jo sjovt nok, hvis man ser på det, der foregår i Frankrig. Det er jo også sådan, det startede i Libyen. Mm. Og der gik hvad? En måned, så var vi der. Og det bombede, går hurtigt. Og var... Det går hurtigt. Hvad sker der i Frankrig? Der sker selvfølgelig ikke noget. Vel? Der sker ingenting, mand. Vi får bare fake news om, at det er de forkerte, og der er vold, og jeg ved ikke hvad. Men det er faktisk ret fedt, det de har gang i. Fordi det er jo lige præcis det, du kæmper for. Ja, det er det. Men hvad har de gang? Der er også nogen, der siger, nu er djævelens advokat i dag. Ja, jeg er godt humør. Der er det jo nemlig. Der er nogle gule vester, der smadrer helt lortet. Hvorfor kan de ikke opføre sig ordentligt? Jamen, jeg er helt enig. Vold er aldrig en løsning. Jeg lover for, at de går på motorvejen. You know what I mean. Vold de går eddermame, de smadrer bum. Men vi er også enige om, at modstand avler modstand. Ja. Jeg lover for, at det skaber også kunst. Det skaber også kunst, lige præcis. Det er jo derfor, vi gør det, vi gør. Ja. Fordi vi laver kunstdelen af det, ikke? Så der er forskellige måder at gøre tingene på. Men på et eller andet tidspunkt, så er der også en stor del af befolkningen, der bliver trætte af det system. De bliver trætte af, at de rige bliver rigere, og de fattige bliver fattigere. Mm. Og når det sker, så er det ligesom en byld, der bare eksploderer. Og så kommer alle ud. Og nu lever vi i en verden, hvor der er 7 milliarder mennesker. Og ud af de 7 milliarder mennesker, der sidder 3 af dem her. Og vi vil alle tre reagere forskelligt på den samme situation. På det samme signal. Så når 7 milliarder mennesker, så er der desværre nogen, der går ud og bliver voldelige og aggressive. Vi kan også gå ud over nogle af de fredelige demonstranter, ikke? Og vi kan jo se, at politiet er jo meget aggressivt lige nu. Det er endda EU-politi, der er kommet ind, ikke? Som er næsten robocops. De må alt, ikke? Altså, de smadrer folk. De smadrer folk fuldstændig. Ældre damer og unge mennesker, og det går ikke. Og det som jeg tænker lidt, ikke? Når du nu er så stor fortaler for frihed. Hvordan kan vi opnå den frihed og mange af de ting, du snakker om, som for eksempel, at de forskellige instanser i politik skal gøre det, de siger, de gør, ikke? Ja. Forsvarsministeriet skal ikke angribe, de skal forsvare. Hvordan opnår vi alle de her ting uden en voldig revolution, men en evolution?
Altså i JFK, der er det jo, det er 100% ikke voldeligt. Vi prøver at gøre det med parlamentariske midler ved at stille op til folketingsvalget, og vi går rundt fredeligt og roligt med gule veste på, med vores logo på, ikke? Og jeg vil også sige, at det er jo altså også de 100.000 vis af franskmænd, der går rundt. Det er jo kvinder og børn og gamle og unge, der går rundt med gule veste og marcherer stille og roligt. Og det er jo helt klart, det er jo politiet, der kommer væltende, og de har ikke nogen tal på, du kan ikke identificere det, de har ikke nogen navn på, de har masker på, Robocops. Du kan ikke se, hvem de er. Altså, hvad er det for noget? Det er jo fuldstændig crazy. Fuldstændig. Altså, folk er ubevæbnede, ikke? De går rundt der med en gul vest på, stille og roligt, i alle aldre. Og du har jo kvinder, der bliver slået ned bagfra med batoner, og du har nogen, der er i koma, fordi de er skudt i hovedet med de her gummikugler, og for at man kan forstå, hvad det er, så rammer det 10 gange hårdere, end hvis du har prøvet at spille paintball. Det gør Nas i øvrigt. Det gør. Og 10 gange hårdere, og så får du de, nogle gange de på kort afstand, på 2 meter, skyder de dem direkte i hovedet. Ikke? De følger nogen, efter nogen ind i en restaurant. Ind i en restaurant står de og banker dem med knibler. En kvinde får bank med en knibbel inde på en restaurant. Andre, de ligger ned, dem sparker de under i hovedet. Altså, hvad foregår der? Det er jo fuldstændig vildt. Og det er jo krig, og der er nogen, der ikke ved, de er krig. Det er jo det. Men hvordan undgår det her? Men det er ordensmagten, der tæsker borgerne. Det kan man ikke komme væk fra. Fordi jeg ved jo, at alle dem, som jeg snakker med i Danmark, som er tilhængere af den bevægelse, de gule veste, Gilets Jaunes, mange af dem har jo den her tanke om, nu skal vi ud på gaderne, og nu skal vi smadre det hele. Jeg mener ikke, vi skal smadre det hele. Jeg mener ikke, vi skal smadre det hele. Det slet ikke. 1%! Just 1%! Jorden er stor. Jeg mener, vi skal kunne overtage magten på den fredeligste måde possible. Altså. Men samtidig så er jeg ret meget realist, og jeg kan se, at der står en hær af mennesker, der bare er klar til at tæske løs på os, bare vi går ud og siger det. Frihed! Ja. Men problemet er, at det er meget, meget alvorligere. Det er ikke kun penge, det drejer sig om. Det er virkelig, som jeg ser det, det er kampen mellem mennesker imod maskinen. Det er mennesket imod de multinationale selskaber. Det er kampen imod fascismen. Fascisme er det samme som korporatisme. Så når det kan automatiseres jo. Ja, ja. Og så det, jeg kalder strukturel racisme. Og så kan de sætte os helt ud af spil. Så jeg synes, at du kan se, at lovgivningen hele tiden forfordeler virksomheder over mennesker. Politiet efterforsker forbrydelser mod virksomheder, men ikke imod mennesker. Og du kan se, at nu for eksempel det her 5G, af hensyn til telekomselskabernes profit og muligheden for at overvåge befolkningen, den er højere end menneskets sikkerhed. Altså vi ved, at 4G er sundhedsfarligt. WHO siger, at du får cancer af mobilstråler, ikke? Så dem prøver vi kunne stole på, ikke? Og når 5G er 100 gange større og stærkere, ikke? Og den skal så stå hver 30. meter, hvor 4G gennemsnitlig er 1 km væk. Hvad har de gang i? Vi har et godt alternativ. Vi har haft fibernet i 40 år, og det er altså ligesom 1000 gange hurtigere, og 1000 gange, kan tage 1000 gange mere data end 5G. Så der er ikke nogen grund til, at vi ikke har fiber. Det er altså noget, der kan testes, er det ikke det? Ja, du kan ikke blive syg af det. Der er ikke nogen fare for mennesker, så det skal vi selvfølgelig ikke have. Der er også en anden ting, som folk ikke ved. Det er, at Danmark har faktisk været beta-testeland for mange af de her mobiltelefoner, helt tilbage fra NTM. Fordi danskerne køber gennemsnitligt mange flere telefoner end andre mennesker, fordi man har åbenbart et rådighedsbeløb. Jeg ved ikke, hvor mit er henne, men jeg har ejet mange gadgets. Du ejer også mange gadgets. Så tester man alle de her ting. Fordi man har en 5-6 millioner mennesker, et mikrokosm på et samfund, noget man kan køre ud andre steder. Præcis, ja. Og fordi vi vil så gerne, og jeg siger vi som alle danskere, vi vil så gerne være amerikanere, at vi faktisk suger alt til sig. Mm-hmm. Vi ser ikke tyske film mere. Mm-hmm. Det er det. I dit partiprogram, der har du 31 mærkesager. Ja, men jeg vil bare gerne have, at vi snakker lidt om de vigtigste af dem for dig. Thank you. Hvilke nogen af dem, tænker du, er dem, du... 100% vil holde fast ved, uanset hvad. Ja, altså 5G, den er jo, det er jo liv og død, ikke? Så den er jo helt sikker. Men jeg synes, en vigtig en, det er den med nummer 10, tror jeg, den hedder. Det er den med decentralisering. Ikke? Altså, de har jo gang med den her Agenda 21, hvor de skal have alle mennesker ind i storbyerne. Og fred være med det, der er nogen, der gerne vil bo dem, men de gør det på den måde, at de nedlægger antallet af kommuner fra 300 ned til 200, eller til 100, og de fjerner amterne, og de sørger for, at du ikke kan låne til din bolig ude på landet. Hvis du bor på i Midtjylland, eller på Lolland, eller Langeland, så kan du ikke låne. Du køber et hus, du kan ikke sælge det. Det vil sige, huspriserne er jo faldet til, jeg ved ikke, er det 1990-niveau eller et eller andet der, i nogle af de der steder der. Så det er jo groft overgreb.
på en stor del af befolkningen. Og man kan jo se, at når du centraliserer, så vokser byråkratiet, teknokratiet, beslutningerne kommer længere væk fra borgeren. Det vil sige, at serviceniveauet falder, velfærden falder, men antallet af byråkrater stiger. Det kan vi opleve overalt i Danmark for tiden. Præcis. Som velfærdsstat, og skære ned på det hele tiden. Og så kommer der juristeri ind over, så lægerne bruger 80% af deres tid på at sidde og udfylde skemaer, i stedet for at snakke med patienter. Hvordan kan det være? Du tager en eller anden 20-årig uddannelse, og så skal du bruge 80% af din tid på at lave et eller andet fuldstændig idiotisk, hvor du skal sidde og fylde et eller andet skema ud, for der er en jurist, der har fundet ud af, at det er vigtigt at vide nøjagtigt, hvor mange der har gjort delt den pille ud, og hvor mange der har gjort det, og hvor mange der... Altså, hvorfor skal de have den detaljviden om alting, i stedet for bare, nu har vi nogle mennesker, der skal helbredes, og nu går vi ud og laver det, og så kigger vi på det, hvordan det gik. Okay? Altså, hvad er det? Det er jo fuldstændig galt med Mathias, det der foregår. Ja. Mads, jeg har et spørgsmål til Mads Palsvig, private person. Okay. Hvor vigtigt er penge for dig? Altså, jeg synes, det var vigtigt for mig, da jeg var yngre i hvert fald. Ikke? Jeg kunne rigtig godt lide at tjene penge. Jeg tror, det var mest sådan lidt eller andet med, at jeg skulle bevise et eller andet, jeg kunne et eller andet. Ikke? Sådan lidt med selvtillid et eller andet, når man vokset op på en eller anden måde. Men det er ikke vigtigt for mig mere, faktisk. Det er det altså ikke. Det er sgu ikke. Hvad er der sket siden det ikke er... Altså, for at gå fra at kunne lave et årsbudget på 4 måneder og tjene... Du behøver ikke fortælle os beløbet. Mange penge vi kalder det bare lapper. til at sidde 8 år efter og sige, at penge er egentlig ikke så vigtigt for mig. Nej. Altså, det er grund til, at jeg spørger. Det er fordi, at jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der gerne vil overbevises om, at... Der er mange fattige mennesker, ikke? Faktisk. Altså, er rigtig mange fattige mennesker også, ikke? Ja. Fordi mange af de mærkesager, du har, er jo påtalt til nogle folk, som ikke har så meget. Der er selvfølgelig lige den der med rentefri kreditlån og bolig og sådan noget, som måske gavner de rige meget mere end de fattige. Men hvordan, altså hvad er der sket? Overbevis. Jeg kommer jo fra en baggrund, hvor min far var psykolog, børnepsykolog, ikke? Og alle hans venner var jo venstreorienterede. Mm. Så det ligger jo, alle vil gerne leve op til sine forældres, altså hvad hedder det, forventninger, ikke? Og der hørte jo hele min opvækst. Hørte jeg jo, hvordan de sad over en flaske whisky og snakkede om, hvordan man kunne kreere utopier og sørge for, at alle havde et værdigt liv. Ikke? Så det ligger der i min baggrund. Og grunden til, at jeg blev højreorienteret, og jeg blev bankmand for at tjene nogle penge, altså først blev jeg højreorienteret, det var fordi, jeg kunne se, at det var helt galt, hvad der foregik i Sovjetunionen med undertrykkelse af ytringsfriheden og folk, der blev sendt til Sibirien og det ene og andet. Og så jeg Ronald Reagan og Margaret Thatcher fuld fart frem og tænkte, at det var bare det, der var det rigtige dengang. Ikke? For mig, ikke? Igen tilbage til det rød-blå narresut, ikke? Jeg vil sige, du har gode venstreorienterede, og så er nogle, der ikke er så gode, og du har gode højreorienterede, og nogle, der ikke er så gode. Og det vil jeg sige, at vi har det værste lige nu. Ikke? Altså en god venstreorienteret, det er jo en, som ønsker en velfærdsstat, der er velfungerende. Dem har vi ikke så mange af. Vi har den værste form for venstreorienteret. Det er dem, der vil kreere et kæmpestort byråkrati, hvor alle er offentlige ansatte, ikke? Og kontrollerer alle mulige, og al magten er inde i staten. Dem har vi jo alt for mange af. Så har vi har ikke den gode form for højreorienteret. Dem, der ønsker frihed til mennesker. Dem, der respekterer privat ejendomsret. Dem, der siger, det er okay at belønne dem, der yder en ekstra indsats. Dem har vi ikke så mange af. De højreorienterede, vi har, det er de neokonservative. Winner takes all. Ligesom du spiller Matador, hvor der kun er én, der ender med alle husene på Matador-spillet. Så vi har lige i dag, ikke alene har vi en rød-blå narresut, som er en kæmpe hoax, men vi har gud døde med også den værste form for de røde, og de værste form for de blå, for det ikke skal være løgn. Nej. Og vi ved, hvad de hedder. Ja, det gør jeg siger det ikke endnu. Nej, de bliver gæster. Jeg har et til spørgsmål, som jeg synes er meget vigtigt nu, hvor vi sidder her, hvor vi gør. Ja. Tror du godt, du ved, hvad der kommer nu? Ikke? Nej, overhovedet ikke. Okay. Hvordan har du det med legalisering? Vi har ordet frihed, ikke? Cannabis. Det er din krop. Skal staten bestemme, hvad der skal ind i din krop? Det skal de da ikke. Nej, det er ulovligt økologisk. Så det er vi enige i, okay. Jeg tænkte nok, du var sådan i frihed og sådan noget. Jeg forstod det godt. Jeg var med jorden. Og det gik jo også godt i Portugal, hvor jeg gjorde det. I Portugal, Uruguay, USA, Canada. Mit spørgsmål til dig var, hvad gør du, når du får magt, som du har agt? Alle andre lyver, bliver bustet og får sanktioner. De siger bare undskyld og rykker videre. Og når det er så åbenlyst, så må vi kan ikke have det mere. Are you gonna lie, steal and kill and smile? In 4 years time. Og jeg siger det på engelsk, fordi Trump skal også kunne forstå det, jeg siger. Altså, jeg tror, at når man har børn og børnebørn, så begynder man også ligesom at gerne vil sørge for, at verden er ordentlig. Men vil du passe på mine børnebørn? Det vil jeg helt sikkert gøre. Jeg vil, at alle menneskers børn og børnebørn skal have et godt liv, selvfølgelig.
Det er det. Og jeg, altså, nu snakker vi om Afrika før også, ikke? Jeg mener seriøst, at man kunne kopiere det, som Gaddafi gjorde i Libyen. Det kunne man gøre i alle lande dernede. Altså, jeg siger det mange gange. Vi sender 150 milliarder dollars til Afrika hvert år i såkaldt ulandsbistand. Det er så korruption, det er våben og alt muligt andet, og noget af det lille smule af det er bistand. Men man tager 700 milliarder dollars ud, så det er en koloni, de er stadigvæk kolonier. De bliver udplyndret systematisk simpelthen. Og det vil jeg gå ud og tale system. Men hør, det er derfor, de ikke lukker det. Forestil dig en mand din farve med slips, som siger i ramme alvor, vi skal gøre, som Gaddafi gjorde. Det mener jeg dybt, det mener jeg alvorligt. Og vi skal også gøre, som John F. Kennedy gjorde. Han var katolik oven i købet. Ja, det er endnu værre. Ja. Jeg er selv katolik. Jeg ved, hvordan det er. Vi er de hårdeste, Det er også der er i verden, I ved det. Men vi vender. Vi vender i hvert fald i diskurs. Jeg har faktisk ikke mere til... Men jeg vil lige høre, fordi... Men jeg vil gerne høre om at legalisere. Du lavede den tegning, fordi du var helt skeptisk, ikke? Jeg du repræsenterer måske mange af dem, der er skeptiske derinde, hvor jeg præsenterer... Jamen, jeg kan break det ned. Jeg var ved at lave min... Så det, jeg vil sige, det er, hvordan har du det nu? Jeg har det... Jeg er stadigvæk neutral. Fordi jeg... Men du rette din næse, da du sagde det. Nå? Ja, det siger jeg lyver. Tak, og jeg sørger for, det selv, fordi jeg er faktisk også en underviser i sådan nogle små fifler-tricks, som man kan lave, når der er billede på. Nogle gange også, når der er stemme på. Men det, jeg faktisk vil gøre for ligesom at teste, fordi jeg er meget paranoid af natur, og jeg stoler ikke på mennesker i slip, som ikke kan binde en dobbelt vinserknude. Jeg gør det ikke, og jeg bevis, at jeg kan binde en both styles. Man skal bare bruge et stykke snor. Men jeg vil tale med nogle af de mennesker, som egentlig... jeg kan godt forstå, at du er en rolig, karismatisk menneske. 100%. Det er der mange, der er. Men du har faktisk også talegaverne i orden. Det eneste anke, jeg stadigvæk har, det er retorik. Og det er et ord, der hedder konflation. Det vil så sige conflation. Men vi har forskellige koncepter bundet til det samme ord. Så når jeg siger neon, siger jeg neon, noget der er jysk og nedtur. Siger jeg neon, som er en gasart. Siger jeg neon, som er det bløde af negeren, som er det svenske, afledt af det samme entomologiske rod. So it's all about, do you do what you say, and are you gonna say what you do, please? I'm asking for the third time, fordi jeg ikke tror på dig, man. Hvordan kan du overbevise mig? Jeg er overbevist, mand. Jeg vil gerne stemme på dig, mand, fordi der er nogen, der skal give dem den der på en god måde. Ja. Med slips. Jeg giver dem den der hele dagen, okay? Jeg ved nu, og ved du hvad? Jeg vil gerne love. Jeg vil gerne love, fordi jeg har det, der hedder influencer skills. Det vil så sige, måske har jeg ikke mit eget tv-station, men jeg har Milo & Company. Vi har også nogle mennesker, som forstår dit projekt. Og som egentlig mener det samme, og som egentlig gerne vil bakke noget, som egentlig får noget ryg, hvis det er, at du er et anstændigt menneske, fordi alt andet kan man diskutere, og man kan tjekke op, hvad siger videnskaben om det, og det er kundskab det. Og det er meget vigtigt for en informationsspecialist som mig selv. Men målet er jo også, at det ikke skal være mig, der er den vigtigste. Altså det virkelige er det jo jorden, frihed, kundskab. Ja. Er det godt for jorden? Giver det dig mere frihed uden at skade andre mennesker, dyr og natur, og er det baseret på kundskab, facts og visdom? Så er det bare go ahead. I behøver da ikke mig. I kan da alle sammen selv lave. Godt, og det er jo faktisk you're not the key man, Klaus. Tak for, at du oplyste. Det er jo faktisk det, som jeg synes... Jeg er lidt mindre neutral nu. Og nu er du ikke din næste. Ja, jeg ved det. Og jeg har for selv. Det er jo faktisk det, som jeg synes er godt fedt, for det er det, jeg altid prædiker, ikke? Altså, det er jo, at vi selv skal tage ansvaret som mennesker, og også for vores omgivelser. Og hvis man gør ting, som ikke skader andre, go for it. Ja. På alle måder, også psykisk. Jeg synes, det var rigtig, rigtig fedt at have dig i studiet, Mads. Tak, ja. Det var godt at møde. Jeg glæder mig til at følge mere af din politiske karriere, og jeg håber virkelig, at du kommer ind. Tak for det. Vidste du, at vanilje også er sort? Har du nogensinde tænkt over det? Nej. Vanilje er også sort. Tak for denne omgang. Vi ses. Og velkommen. Og velkommen til Danmark. Velkommen til Danmark. Velkommen til Danmark.